mød Gert, før han fik Peugeot. Gert, du står ikke op og tisser, vel? Jamen, luk lige op, så jeg kan se dig. Mm, det er rigeligt. Jeg står lige og spiser. Nu har Gert endelig taget styringen. Det kan du også. For eksempel i en ny Peugeot 107, som lige nu fås fra under 75.000.